I denne video vil jeg give et overblik over faglaboratoriet i matematik i Edcom. Dette er forsiden af Edcom, og du kan altid komme tilbage til forsiden ved at klikke på Edcom-ikonet. Det første du skal gøre, det er at vælge hold. Og alle matematikkursister er med i faglab matematikholdet, og hvis du er flexkursist, er du også med i et flexhold, og her er det vigtigt, at du sørger for at arbejde i dit flexhold, når du skal lave modulafleveringer. For det er her, de bliver registreret, og ikke i faglab-rummet. Jeg går ind i faglab. Så kommer jeg ind på en informationsside. Men der, hvor vi skal arbejde, det er faktisk i det, der hedder forløb. Hvert hold i Edcom består af et antal forløb. Jeg kan se, her der er et forløb i matematik C modul 1 om ligninger. Og så kommer der ellers en masse andre forløb længere nedad, når jeg scroller. Og jeg kan se, der er også noget matematik B-modul, eller der er også nogle matematik B-forløb, og med tiden kommer der også nogle i matematik A. Jeg vil dykke ned i et af de her forløb. Jeg vælger geometri. Hvert forløb i Edcom består af et antal materialer. Her er et materiale om ensvinklede trekanter, og der er flere materialer nedad. Her er der et om Pythagoras sætning. Og så kommer der ellers en masse flere materialer nedad. Det enkelte materiale består igen af en række elementer. Jeg går ind i materialet ved at klikke her på overskriften. Og så kan jeg få en oversigt over de elementer, det består af herude i venstre side. Jeg kommer ind i materialet på det sted, hvor jeg var nået til sidst jeg var her. Så hvis jeg vil tilbage til starten, så klikker jeg bare her på det første. Så kommer jeg tilbage til den her indledende tekst om ensvinklede trekanter. Ikonerne her, de fortæller noget om, hvad det er for nogle elementer. Bogikonet betyder, at det er tekst, ligesom her. Den trekantede ikon, det er video. Håndikonet, det er noget interaktivt, det er nogle GeoGebra-animationer. Og endelig er der den her checkbox, det er quizzer. Så de enkelte materialer består altså af nogle forskellige elementer. Jeg navigerer ved at klikke i oversigten her, eller ved at klikke på pileikonerne frem og tilbage. Nogle gange kan jeg komme ud for, at videoerne ikke kommer frem med det samme, når jeg navigerer hen til dem. Så kan man bare genopfriske siden, så plejer det at lykkes. Og så arbejder man så ellers støt og roligt igennem de enkelte materialer. Jeg kan komme tilbage til oversigten over materialer i forløbet om geometri. Jeg kan komme tilbage til oversigten over alle forløb. Og jeg kan komme tilbage til forsiden af Edcom, hvor jeg har en hurtig tilgang til forløbene i Edcom. Det var en meget hurtig overblik over Edcom.